Til Harley Davidson, en kærlighed, der aldrig ruster. Vintersøvn. Et ord, der dækker over en dvalelignende tilstand og stærk nedsættelse af livsfunktionerne, kendt fra bjørn og grævling. Men det kunne lige så godt beskrive den fornemmelse af tomgang, de 450 medlemmer af Harley Davidson-klubben Danmark føler i den kolde tid. Men lige om hjørnet står en ny sæson og banker på. At the age of 5, my mother South gonna be. Den dag min kone hun rejste, der købte jeg en Harley Davidson. Men forskellen er minimal, sejlen Harley'en ikke kan starte. Peter, 39 år, nordjyde, har et lille autoværksted og er medlem af Harley Davidson-klubben i Danmark. Det medlemskab er samtidig en drøm, der er gået i opfyldelse. Allerede som dreng var motorcykler hans et og alt. Og han var ikke en dag over 18, da han fik sin første motorcykel og blev meldt ind i en MC-klub. Fart og fællesskab var hans liv. Så blev han gift og fik børn. Eget værksted og et nyt liv uden motorcykelfællesskabet. Det holdt ikke. Ægteskabet. Men det gjorde en drøm. Drømmen om at eje den Harley Davidson, han ikke fik som ung. For 3 år siden, der købte jeg min Harley Davidson. Det er egentlig en drøm, som jeg får realisere. En ungdomsdrøm, som jeg delte med mange andre i 60'erne. Og dengang, der kørte vi jo på BSA og Triumph. Men alle os fra dengang, vi havde godt nok en drøm. Det var en Harley Davidson. Men vi havde altså ikke midlerne til den. Mange af de gamle, som kørte motorcykler, har stiftet familie og er egentlig kommet godt ovenpå, og har ligesom syntes, at de manglede en eller anden ting i deres tilværelse. En ny udfordring, for eksempel. Og det helt fine, det er jo, hvis de kan få konen med på den også. Eller måske finde en sidevogn og sætte der på, som man ser samtidig, og få hele familien med på at køre. Hvis man sådan skal se, hvorfor folk de kører på Harley Davidson, så må man altså sige, det er fascinerende. Det er jo simpelthen stilen over Harley'en. Den store motor. Når man kommer ud på landevejen, man drejer lidt på gashåndtaget. Den ved godt, hvad vej den vil, og vil lave omdrejninger. Det er ikke noget hysterisk motorværk at høre på. Ungdommen i dag køber fortrinsvis japansk motorcykler, og har kun hånd til års for os andre, som kører Harley Davidson. Nogle mener endda, de ved, hvordan man skiller en Harley Davidson af. De siger, at man skal bare starte en Harley Davidson op og lade den gå tomgang i et kvarter, så skiller han sig selv af. For mig betyder det en frihed. Det betyder en oplevelse. Og det betyder en måde at komme væk fra det hele på, for at man kan samle kræfter til at starte på arbejde igen. Denne mand er ikke nogen tilfældig mand. Han er manden, der har pustet liv i mange andre mænds drømme om at eje en Harley. Han henter de gamle Harley-maskiner i Texas, putter dem i papkasser og tager stumperne med hjem til Danmark, hvor de bliver bygget op, skræddersyet til deres nye ejere. Han startede med at købe 4 udrangerede maskiner, og timingen var perfekt. Netop på den tid eksploderede interessen for Harley Davidson, og maskinerne blev revet ud af hænderne på ham. Harley Davidson var hot mode. Det er sådan, at der kun bliver solgt cirka 2 nye Harley'er her i Danmark om året, på grund af den sindssyge afgiftspolitik, vi har herhjemme. Så en ny cykel er oppe i cirka 300.000, og et tilsvarende cykel vil koste omkring 70.000 kroner i USA. Så derfor er fortrinsvis kun brugcykler og noget, der kører i Danmark, som er taget hjem som papkassecykler på USA. Men det behøver ikke være nogen bagdel, at det er en brugt Harley, at man har fået fat i, fordi det giver så en chance for at lave personlig præg på sin cykel, som du aldrig nogensinde ville kunne gøre ved en japansk bambusraket. Det er så individuelt ved hver enkelt person, hvad det virkelig får ud af det.
de havde i den papkasse, dengang de startede. Det eneste, jeg i hvert fald ved, der er en ting, der er 100% sikkert, der er, de har en flad tegnbog, når de er færdige. Det, der fascinerer, er nok lyden, den store V-motor og muligheden for at ombygge. Og vigtigst af alt er nok, at samfundet i dag drømmer mere og mere om den personlige frihed med restriktioner og hvad ved jeg. Så derfor mener jeg, at den står som et symbol på frihed. Harley er per tradition mest en mandemotorcykel, men som i det øvrige samfund kommer pigerne selvfølgelig også mere og mere ind, da vi ser til trappes, når flere og flere piger, der kommer på deres egen Harley. Og da jeg selv fik en ny, ville jeg så give den gamle til hende pigen, at jeg bor sammen med. Men det var altså simpelthen både med mortrusler og trusselsbrev, og så folk gik helt amok over, at jeg skulle ikke give min motorcykel til en dag. Vi har nok et lidt ensporet syn på folk, som kører på japansk motorcykel. Der er mange af os, der siger, at jeg vil hellere se min søster på et horehus, end min bror på en japansk motorcykel. Hvis man vil have det rigtige indtryk af Harley Davidson-traditionerne, skal man nok tage med på forårstræffet. Forårstræffet var denne gang lagt i Nordjylland. I KFUM-spejdernes lejr i Dokkedal. Et sted for rigtige spejderdrenge, der holder af lidt højt til loftet. Først skal der siges forventningsfuldt goddag, og så pakkes telte og gamle træfminder ud. Træffet varer 3 dage, med masser af aktiviteter. De samme år efter år. Kendte og elskede som et par gamle støvler. Fællesturen, køreturen, er en potent opvisning af kraft, fantasi og fællesskab. Når man i dag kan opleve disse maskiner på den jyske asfalt, skyldes det en beslutning 2 skolekammerater traf for 90 år siden. William S. Harley og Arthur Davison ville fjerne den ensformige trampen fra cyklen og erstatte den med afslappet køreglæde. De lånte en 15 kvadratmeter stor hytte i Harley-familiens baghave og tog fat. 1 år senere stod den første Harley Davidson-maskine klar. Det var en fælles sag at se på. Rå og ufærdig alle vejen. Blandt andet var karburatoren lavet af en gammel tomatdåse. Køreegenskaber og motorkraft levede helt op til designet. Og de omkringstående tilskuere flækkede af grin,
da det larmende uhyre måtte give op på den første lille bakke, den støtte på. Det fik Bill og Arthur til at spytte i næverne og tage fat på ny. Og nogle få år senere lykkedes det dem at konstruere den V-motor, der siden har været Harley'ens varemærke. Det blev vendepunktet, og succesen var hjemme næsten med det samme. Alt det er dog historie i dag, og trods benhård konkurrence fra andre motorcykelfabrikanter, er Harley'en stadig den rullende skulptur, som alle vil eje. På træffet kan man møde to af pionererne bag den danske Harley-Davidson-klub. Ja, historien bag vores klub er jo realiteten, at vi startede med at skulle være medlem af en anden Harley-klub, der findes i Danmark. Men det måtte vi ikke. Altså, vi kunne ikke lide, vi kørte med læderjakker. De par stykker, der havde Harley engang kørt med lang gaffel, og det var sgu ikke accepteret i den klub der. Det skulle være lidt mere borgerligt. Og vi kunne slet ikke komme ind, altså der er ikke noget at gøre. Så havde jeg så et tidspunkt mødt den svenske Harley-klub i Paris i 73, og så spurgte vi, om vi kunne få et distrikt Danmark. Og det kunne ikke lade sig gøre. Vi skulle høre under Skåne, og det synes vi var lidt forkert. Ikke? Men normalt er det Skåne, der skal til Danmark, og ikke omvendt. Nu er det til at have noget familieliv ved siden af sin Harley? Nå, men Harley er jo familie, jo. Det klarer man på den måde. Det er ikke. Vi har ikke så meget andet end os selv, jo. Jeg har kun os selv, vi har ingen børn. Men ellers er det bedst at have familieliv. Der er masser af vores medlemmer, der har børn. Og som også har med til trække. Det synes jeg også nok også gør Harley lidt anderledes end andre motorcykler. Jeg synes, man er dygtig til at få ligesom hele familien blandet ind i Harley'en. Ikke lidt, at man ligger rådet med og så bare kører afsted, og så lader som om man er helt alene. Jeg synes, man tager sin kone med, man tager sine børn med, kammerater til. Folk, der kører motorcykel, har tit ry for at være nogle hårde nitter. Det behøver man altså ikke at være for at være med i en Harley-klub. Nej. Altså, det er ikke nødvendigt. Vi har jo måske, eller gennemsnit har folk jo nok et specielt look. Men det er sådan den del af den livsstil, som man vil leve. Der har også været nogle flotte kraftpræstationer her i formiddags med tyndeskubning og så videre. Ja, det er jo det her specielle leje, man er begyndt på inden for Harley-verden. Det er jo noget, der kommer fra USA, selvfølgelig, de der tricks der. Ja, det er jo også en underholdningsværdi, som man ikke skal kæmpe sig af. Det kan godt være langt at holde træf på den måde, og så bare drikke bajer og bajer. Det er jo ikke kun formålet med at køre Harley og mødes på den måde her. Det er lige så meget det kammeratlige og det festlige i det. Det er ikke et spørgsmål at være dingende beruset. Hvilket man for øvrigt generelt ikke er så meget, der folk, der kører Harley. Det er ligesom om, de har overstået den der, hvad skal man sige, beringede måde at køre motorcykel på tidligere morgen. Der skulle man være så flaskefuld altid, jo. Altså, der bliver drukket godt, men det bliver stadigvæk på et andet niveau. Det synes jeg hele tiden, det er, når det er Harley. Og det forbliver det også, det er der ikke tvivl om. Vi er også gennemgående selvfølgelig lidt ældre. Det er nok derfor. Du kan ikke køre Harley, hvis du ikke har livsstilen. Det er noget, altså, der er nogen, der køber til at købe en Harley for potentialspillinger, ikke? Men den går ikke i anden halvår, så de kan ikke komme ind i klikken, de kan ikke komme ind. Det vi snakker om her, det er motorcyklister, der har kørt motorcykel fra 60'erne, der har kørt motorcykel fra 50'erne, ikke? Og nogen de er så kommet til, ikke? Jeg er selv en af de unge drenge i branchen, ikke? Jeg har kun kørt i 6 år på Harley. Men altså, det er jo deres liv, så simpelthen, det er opbygget omkring det. Jeg ved, du lige er blevet gift. Er der også plads til familieliv ved siden af Harley'en? Det er godt nok lidt. Lige for tiden i hvert fald, men det kommer nok. Du siger, der er flere træf i løbet af året. Tager I så over alle sammen også til de andre træf på cykeln? Ja, altså, så vidt det er muligt, ikke? Ja, nu er de forskellige distrikter, ikke? Vi har 4 distrikter i Danmark. Vi plejer altid at bakke hinanden træf op, og vi arrangerer nogle fællesture og sådan noget, ikke? Og så vi altid kører sammen, og der kommer nogle grupper i gang og sådan noget der, ikke? Og selvfølgelig, vi bakker fuldstændig i alle de andre træffer, og vi kører til alt, hvad der. Jeg kører selv til alt, hvad der er i Danmark, ikke? Det er man nødt til, ikke? Fordi vi er så få mennesker i Danmark. Vi er 450 i klubben, ikke? Og hvis du har sådan et arrangement her, vi er 50.000 kroner ude at stå, ikke? Så er man nødt til at have nogle folk, man ved, der kommer, ikke? Og man kan regne med. Jeg synes ikke, det er dejligt at være fed. Det er dejligt. Jeg nyder det. Slimline socks. Slimline socks.
Man er ikke rigtig fed, måske lidt mere erotisk buttet. Som voksen glemmer man tit at lege. Men på et Harley-træf er det næsten strafbart at lade være. Her er det en disciplin, som kaldes slow race. Og den går i al sin enkelhed ud på at køre langsomst på en opmålt distance, uden at sætte ben til jorden. Efter de indledende hit er man nået til finalen. Og værsgo, træffets langsomste mand. Hvorfor tror du, at folk kører Harley? For det første, så er det nok, fordi de kan lide at køre motorcykel, kunne jeg tænke mig. Og det andet, så er det nok... Det er sikkert også, fordi mange altid har haft en drøm om at få en Harley. Og på et eller andet tidspunkt, så realiserer de den. Enten tidligere eller sent. Hvem er dig selv? Hvor mange år har du kørt? Jeg har kun haft Harley Davidson i 2 år. Men jeg har haft motorcykler før det. Jeg har motorcykler fra jeg var 18 år gammel. Og så har jeg en 7-8 motorcykler på det tidspunkt. Og så skulle jeg læse, og så skulle jeg arbejde og bygge familie, og så blev det ligesom lidt i baggrunden. Men nu har du så fået tid og mulighed for at køre Harley? Ja. En anden klassiker er pølsegalgen. En disciplin for de hårdføre. Den ophængte pølse skal fortæres uden at tage hænderne til hjælp. Med til historien hører, at nederste del af pølsen er indsmurt i et tykt lag sennep. Det er ikke ned i nakken, vel? Det er en klassiker. Altså, hvor mange gamle motorcykler kører i dag uden Harley? Ikke ret mange. Du ser ikke en japansk cykel, der er over 10-15 år gammel. Det er ikke sjældent, du ser det. De er op til 70 år gamle. De er fra 20'erne. De kører stadig. Det er en klassiker. Derfor er der også en lille stil. Hvad er det for folk, der kører Harley? Det er ganske almindelige mennesker, der har fundet sig en hobby og et sted at stå. Så de har fået en mening med livet ved at køre Harley, og de har nogle gode kammerater. Så melder man sig ind i Harley-klubben, ikke? Og så tager man på de træf, der er, og det går bare hammerende godt. Hvad fanden er det, lidt hus der, mand? I dem dager, mand. Hvad er det for noget, mand? Hjemmebagte boller? Hvorfor det? Ingen er det ikke med din bror, mand? Vi har et ganske specielt sammenhold. Det har vi, ja. Vi bakker hinanden op 200%. Er der en, der kører i stykker, så er der ingen, der kører før. Han cykel kører ikke. Eller i hvert fald, man har hjulpet ham på vej. Det er helt sikkert. Det gør vi. Det ser du aldrig, mens japaner kører lige. De er bare med. De er ligeglade, ikke? Det er vi andre ikke. Ser jeg en Harley stå, så er det helt stopper jeg hjælper. Det er 100% sikkert. Og det forventer jeg også af de andre. Det er et broderskab. Det er det sådan set. Et broderskab uden lige. Du finder det ikke andre steder.
Et Harley-træf er kontrasternes mødested. Ikke kun når det gælder indholdet af tegnebogen, men også når det gælder udseende. Her støder man på alt, lige fra den velfriserede biker til den mere originale Harley-type. Det er ham med det lange hår i en hestehale, det store skæg, skovmandskjorte og tatoveringer. Og apropos tatoveringer, så har træfdeltagerne mulighed for at få et kontant og uforglemmeligt ferieminde med hjem. Og det er dobbelt møggreb. I al fredsommelighed findes træffets stærkeste mand. Du skal op og så vende. Det udvikler sig snart til en tvekamp mellem den brølstærke Fox fra Hjørring og den ikke mindre stærke formand for den fynske Harley-region, Flemming. Ja, den er godkendt, og der er stadigvæk 70 kilo på. Ja, den er godkendt. Og så har vi Flemming. Og han tager den fra den anden side, så bare helt roligt. Ja, den er godkendt, den er godkendt. Han er klar. Ja, og så har vi 110 op i skulderen. Så mangler der bare et sidste stød. Pres skulderen frem, hvis der er nogen. Nej, han får et forsøg mere. Okay. Ja, og så er han der. Pres det, pres det, pres det. Ja, så er der den der godkendt. 110 kilo. Det er pladsens stærkeste mand. Og der er Flemming fra Fyn. Tilbage er kun nattefesten med lejrbål og levende musik fra scenen. Men inden deltagerne kaster sig ud i festen, skal de flotteste Harley-Davidson-maskiner kåres. Så har vi så de 3 bedste mål på forårsdraft 89. Træffet er slut. På mandag er det hverdag igen. Og kun mindet om 3 herlige dage som gæster hos Region Nordfolkene står tilbage. For den dag skabte Gud Harley'en, og hvis han har lavet noget bedre, har han beholdt det selv.